Så vi er på udflugt, vi er i Roskilde med de største ungerne, og så... Jeg er Jakob Dittel. Hey, fuck dig! Så det er bare super dumt. Så det er derfor, jeg ser det mærkeligt ud, folkens. Prøv at se, det er fucking for småt tøj, jeg ved ikke hvad, mand. Så vi er lige spist kage. Jeg nåede ikke at få... Jeg kom til at lave den film, hvor jeg lige filmede vores kage. Men der stod sådan nogle små børn, der er mega cute. Og solgte, what the fuck, solgte sådan en kage til 2 kroner stykket og sådan noget. Så det var mega cute. Og så nu er vi i Roskilde, og der er Circle K. Og så er der vil ske noget uheld eller sådan noget, I don't know. Men og det er Martin, han er morgen. Så jeg klæder mig ud som retard, men Martin han er retard. Så det er faktisk ikke så sødt, at jeg går og laver grin med ham. Jeg tror, der er sket en uheld her. Det er i hvert fald ved at hente en bil. Så min dame, hun er lige væltet ind her. Så skal jeg lige... Hun tager lige taget på vores bil. Så det er hygge. Prøv lige at se her, folkens. Må jeg ikke lige komme til? Åh, nu går... Hele lille bitte vause. Lille bitte vause. Hvad er det? Er det en halv? Nå. Ej, hej. Prøv lige at kigge, folkens. Den vil sidde i min hånd, mand. Giv den her til den. Så lille er den. De har givet til Pallos. Åh, prøv lige at se. Pallos hånd er større end den her. Se. Skal vi se, hun hedder Ella? Ja, den hedder Ella. Den hedder Ella. Hallo, ikke bide min telefon. Hun hallo. Jo, mand. Så går vi rundt på Roskilde Vikinge Skibsmuseum. Der også her, vi var forleden. Ja. Men nu er vi her sammen med de andre. Hey. Fisse. Hvad sker der derovre, mand? Gislingebåden. De er i gang med at bygge en båd derovre, mand. Woo! Hvilken skib nu sidder billetsalg? Spændende. Jeg har lige været på milkshake, mand. Hos Paradis med nougat og vanilje. Fucking godt, mand. Nå kæft, nogle klamme kællinger, eller hvad er det andet der? Fy for helvede. Så går vi her i Roskilde Domkirke. Meget, meget fint. Se. Så er en sort kraft. Der er en sort gravsten. Det ligger bare nede i gulvet, mand. Det ligger der bare her. Hvem er det her? Så har vi Venner, Gran, Senex. Det står på et mor, jeg ikke forstår. Så har vi en masse billeder. Portrætter. Hvem har vi her? Vi har Martin Luther. Dr. Martin Luther. Kong Christian 3. Det var ham, der var pips i lågen. Nej, det var ham deroppe. Nej. Og i hvert fald en Christian, som var pips i lågen, som de spærrede inden gang på gang. Fordi han var kukulu. Denne sten tilhører er lige velagt mand. Gerd Strøder, jeg fatter ikke en lyd. Det er simpelthen et sprog for, som Pano han ikke forstår. Pano han forstår ikke. Så her der har vi Christoffer Valdemarsfors. Lægger han der nede i hygger. Kappede stykker, hakke. Den parterede rydder. What? Er han så begravet flere steder, eller hvad? Christoffer Sarkofag står i højkoret. Nej, han står med op. Den står jo lige deroppe, mand. Den parterede ridder, det lyder altså sindssygt. Så kigger man ned ad de fine gulve med afstændene, så kan man se den dejlige gutt, der er dernede. Nu kan jeg være med. Ej, nu kan jeg ikke se hende. Ej, lige prøv at... Ej, nu er folket blevet snydt for gutt, men du bliver nødt til at se det. Nu er lige jeres numse. Ej, de mimer mig her meget. Ej. Jo, nu går jeg for, mand. Ej. Ej, Pallu. Ej, Mathias, gå væk. Ej. Ej. Ej, jeg savner Søren. Hallo. Eloti. Rottefar. Så går vi her i Roskilde. Nu skal vi på Ros. Nu skal vi på Ros. Og knippe en albatros. Woo! Ej, der er bator. Bare hygge. Nu skal vi hjem på lejren. Yeah.
så skal vi hjem og sove. Ah, okay. Tidlig sag. Åh, lækker Renault. Prøv lige at kigge. Prøv lige at kigge, Tim. Prøv lige at kigge den der. Okay, ja tak. Så er der indsatsleder. Der er lige... Åh, dejlig masser. Der er lige kørt en... Og jeg tror lige, han skal til at køre ind til mig, mand. Jeg tror, han var på vej ind til mig, Andreas. Stop på nu, han skal ikke filme os! Det dumme svin! Der kørte også lige en Aston Martin forbi, folkens. En Aston Martin. Der er sådan en, man kan ikke rigtig sige. Fordi den er så hård. Ikke, Andreas? Den er så hård. Ja. Ja. Så sidder vi i bussen, team. Sidder her på vej til en anden bus. Fordi så tager vi et tog, og så tager vi en bus, og så er vi hjemme. Og i bussen, der er dejlige damer. Skal vi se? Må jeg smile? Jeg siger bare hej. Ej, vi har lige været i tog, ikke også? Med en gurker til en buschauffør, som godt kunne lide, at det var 60 grader i bussen. Så sveder fucking meget, ikke også? Yeah. De vil gerne snakke på deres ting. Blære sig belære mig om at rappe på deres ting. Men de holder vagt på deres ting. Som folk, der ikke trykker til at rappe på jeres ting. De forstår ikke deres retter forsvandt. For jeg overtog låter som har op og tand. En mand dybden dig og en flot mand. Stop stadig min grund. Tro mig det sand. Sand. Hvem siger jeg uærlig? Du er ikke noget særligt. Bare lad være, de er trætte af de tunger, der gerne vil prale. Chili han bomber som rap generat. Flytter dig, når jeg smutter nami. Hvad der støtter mig med dine lukker bare. Og det står alle mening. For intet er dybere end loyalitet. Harira, Kiriko, mami, hvad skal du hen lige nu? Vi kan bare blive hjem lige nu. Sæt papi, dag. Jeg skal ikke nogen steder. Partner i parter, der var der var en grudfest. Men det lyder som en lødgas, hvor stress. Lader jeg din pæn op i seng. Hurtigt, hurtigt tænkt jeg mig med en skud testfart på ud af døren. Som om at de parter, det tjener sig selv. Samtidig vi lever i nuet, nuet forsvinder. Til den slår os i øvr, fortæl dig en smule om det liv. Der var bare en god gød. Hvem er det kvæl? Den har jeg lært dig i går! Dalle! Det er mig! Kom så flyt! Den gjorde det i bilen! Hvordan er det kvæl? Den her, den trænger til et stykke med rapmusik. Kender du rapmusik? Hvad fanden har du det? Jeg hedder Kefir. Kefir, så siger vi det. Hvad fanden sker der for dig? Du fylder kælderen op med hoppen tårt af. På en luderbejseren har jeg fandt mig en god. Smuk som en hund, hvad I tro? Men jeg vil holde mig skænke og en lille skænke. Lille holde mig skænke. Bare to. Der er stak fingrene i hendes spid. Så fik jeg fat i noget mere dernede. Halløj, halløj.